Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man, I'm a man. Der har lidt travlt. Kender bare værd. Det er værd, sikkert. Ja? Nej, det, nej. Jo, det er mig, der er værd. Prøv, jeg skal være værd. Du skulle da ikke være værd. Jeg kan godt du skulle da damesolbriller på. Det skulle sgu da unisex. Ja, det er det sgu da ikke. Du skulle ikke være værd med damesolbriller. Du er tyk og lugter sved. Den avler, den er ikke stor nok til at spække to. Nej, ikke. Den er så fucking fed. Jeg kan se det for mig, et stort show. It's going to be fabulous. Vi skal have stole her, vi skal have lærer der, speakers, og så skal vi have en stripper på et eller andet tidspunkt. Mandy.